Vi skal til at fodre vores tukaner, som I kan se derop. Så og de skal have lidt lækker forskellig frugt, som I kan se i skålen her. Der er en masse forskellige lækker frugt, så favoritterne det er blåbær for eksempel. Så får lidt tranebær også, og så er der bare en masse forskellige gode ting og sager. Og så nogle piller, som er til frugtspisende fugle, som også er meget, meget populære. Så man kan også se, at man kan ikke rigtig vente længere. Prøv at se, om jeg gider have noget. Har du oplevet kattepiller, som er meget god lækker bisken for dem. Ja, jeg plejer faktisk at hver eneste morgen, når vi kommer herind og skal give dem mad, så plejer vi lige at få dem ned. Nu han er lidt mere sky i det, men hun kommer meget tæt på normalt. Også til for at lave vores daglige sundhedstjek, for ligesom at se, hvordan de har det, og de kommer ned, og om de har det så godt, som nu skal have det. Så det kan vi styre på. Så det er lettere, når de kommer tættere på, jo. Så det er ret, vi kan det. Man kan sige, at næb er sådan en forlænget pincet for dem, så de kan nå alligevel de bærer ud i naturen, som er ude på de tyndere grene, fordi det er en lidt stor fugl. Men det er måske svært ved at nå de små bær helt ud på de tynde grene. Men så kan jeg bruge næbet som en ekstra forlænger faktisk. Plus også faktisk de nyeste undersøgelser viser, at de faktisk kan varmeregulere igennem næbet med blodårene. Kan de faktisk styre deres temperatur, kropstemperatur med det også. Og så bruger de dem også meget til, især i yngleperioden også, så begynder de sådan at have fik med deres næb faktisk. Har sådan en næbkamp, kan man sige, hvor de kører dem op og ned hinanden. Det er sådan en del af deres ritual også. Så vi er ved at lave nogle redekasser klar til dem, som vi fylder op med redematerialer. Og så håber på, at nu når der kommer forhåbentlig om ikke så lang tid, når mere varme og mere lys, så skulle vi gerne komme i gang med en ynglestemning med dem. Det kunne være super spændende for unge på dem jo. Så vi har ikke haft det endnu, men de er også heller ikke så gamle endnu, så de skulle gerne have noget en alder nu her i hvert fald også, hvor det skulle lykkes. Så vi krydser fingre for, at de gider gøre noget i år. Det kunne være dejligt.